I perioden fra 1660 til 1849 var styreformen enevælde. Det blev så karakteristisk for udviklingen i tiden, at det efterfølgende ofte anvendes som betegnelse for selve perioden, frem til at styreformen blev ændret til konstitutionelt monarki i 1849. Ved enevældens indførelse i 1660 blev alt magt i princippet centreret på én persons hænder hos monarken, der dermed fik enevældig magt. I denne sammenhæng afsluttes perioden ikke i 1849, men i 1814, hvor Danmark led nederlag i Napoleonskrigene og måtte afstå Norge til Sverige. Året 1814 blev dermed afslutningen på dobbeltmonarkiet Danmark-Norge og afslutter i et større perspektiv endegyldigt Danmarks rolle som en nordisk stormagt. I introduktionen her vil jeg sige lidt om de danske kongers riger og lande under enevælden, befolkningen, udenrigspolitikken og den økonomiske udvikling. I perioden havde den danske kongeslægt, de oldenborgske monarker, en række besiddelser med forskellige statsretlige status. Riget var en sammensat størrelse og rummede flere folkeslag med forskellige kulturer og sprog. Det bestod af tvillingeriget Danmark-Norge samt Færøerne og Island. Fra 1720'erne blev der også knyttet varige forbindelser til Grønland. Hertil kom hertugdømmerne Slesvig og Holsten. I Slesvig var kongen både hertug og dansk lensmand, mens de i Holsten var hertuger under den tyske kejser. Fra 1659 fik styret desuden mindre tropekolonier i både Indien, Afrika og Karibien. Det var Guldkysten på Afrikas vestkyst og Trankebar i det sydøstlige Indien. I årene mellem 1672 og 1733 blev der desuden etableret kolonier på øerne St. Thomas, St. Jan og St. Croix i Karibien. Danmark blev dermed en kolonimagt og deltog også i den transatlantiske slavehandel. I løbet af 1700-tallet blev landet en af Europas mellemstore kolonimagter med en blomstrende handel med varer fra kolonierne. Som i perioden forinden var landet fortsat et landbrugsland, hvor 80% af befolkningen levede som fæstebønder på landet, mens 10% boede i de 70-80 købstæder og de resterende 10% i hovedstaden. Denne fordeling mellem land og by ændrede sig ikke afgørende gennem perioden. Økonomisk var landet i ruiner både i 1660 og igen i 1814. Men i en god del af de mellemliggende år var der højkonjunktur og vækst. Territoriet var i 1658 blevet reduceret ved tabet af Skåne, Halland og Blekinge. Og for de første enevældige konger var ønsket om at tilbageerobre områderne fra Sverige et afgørende politisk mål. Udenrigspolitisk spillede det en helt central rolle, men det fik også væsentlig betydning for opbygningen af en stærk og effektiv statsadministration. Administrationen skulle nemlig i første række opkræve skatter fra befolkningen, for at det blev muligt at betale for et styrket militærapparat. En lignende udvikling fandt sted i Sverige, så de to nordiske monarkier i begyndelsen af 1700-tallet var de mest gennemmilitariserede stater i Europa. I årene fra 1675 til 1679 blev Skånske krig udkæmpet, uden at Danmark havde held til at tilbageerobre de tabte territorier. Det blev igen forsøgt i Store Nordiske Krig, hvor Danmark deltog i begyndelsen af 1700-tallet, uden det ønskede resultat. Efter afslutningen på Store Nordiske Krig i 1720 opgav de danske regenter forsøgene på at genvinde de skånske provinser. De foregående århundredes mange krige mellem de to nabolande Danmark og Sverige endte dermed og blev erstattet af en periode på omkring 80 år, hvor der stort set var fred. I en lang årrække i 1700-tallet lykkedes det for den danske stat at holde sig neutral og ude af de mange væbnede konflikter mellem de øvrige europæiske magter. Neutraliteten blev anvendt til at etablere en betydelig handel, idet de danske skibe kunne sejle varer for de forskellige stridende parter. Det stoppede i 1801, hvor Danmark efter pres fra Rusland måtte tilslutte sig det væbnede neutralitetsforbund, vendt imod Storbritannien. Englænderne svarede igen ved at kræve, at Danmark skulle trække sig ud af den militære forsvarsalliance med Rusland. Da det blev overhørt fra dansk side, sendte englænderne en flådestyrke mod den danske hovedstad. Det endte med slaget på Københavns Red den 2. april 1801, som Danmark tabte. Danmark gik derefter tilbage til en defensiv neutralitetspolitik i forsøget på at undgå en ny konflikt med stormagterne. Det lykkedes frem til 1807, hvor styret blev tvunget til at vælge side mellem Frankrig og Storbritannien. I begyndelsen af september 1807 bombede englænderne København og beslaglagde den danske flåde. Efter bombardementet af hovedstaden og flådens ran tilsluttede Danmark sig Napoleon.
Alliancen med Frankrig kom dog til at koste dyrt, da krigslykken vendte for Napoleon. Det blev som et led i fredsforhandlingerne, at Danmark ved freden i Kiel i januar 1814 måtte afstå Norge. Fra midten af 1600-tallet og godt 100 år frem var økonomien præget af stagnation. Og det alt dominerende hovederhverv, landbruget, oplevede en langvarig nedgang. Handelsmæssigt var den tidligere korneksport til Vesteuropa forsvundet på grund af toldimport i modtagerlandene, og også studeeksporten var gået ned. Landbrugets produktion var vanskeliggjort af hårde klimatiske forhold i perioden med isvintre og øget nedbør. Fra 1730'erne blev krisen forværret med dramatiske prisfald, og i 1740'erne blev landet også ramt af kvægpest, der førte til, at omkring 300.000 stykker kvæg døde. Befolkningen var blevet ramt hårdt under svenske krigene på grund af soldaternes plyndringer og ødelæggelser. Tropperne havde desuden medbragt pesten, der brød ud i 1659, og på landsplan slog sted mellem 25 og 30% af befolkningen ihjel. De ugunstige konjunkturer og sygdomsepidemier skabte flere steder vanskelige livsbetingelser tæt på et eksistensminimum for en del af befolkningen. I begyndelsen af 1750'erne vendte den økonomiske stagnationsperiode til fordel for en højkonjunktur frem til begyndelsen af 1800-tallet. De internationale konjunkturer havde udviklet sig i positiv retning, og det skabte grobund for en stigende handel. Både høstudbyttet og kornpriser steg samtidig markant i perioden og bidrog til en generel opgangstid i samfundet med stigende levestandard. Efter krigsudbruddet i 1807 vendte situationen dog igen, og statsindtægterne blev kraftigt reduceret. Styret lod seddelpressen rulle for at finansiere udgifterne til krigen. Det satte gang i en voldsom inflation og kraftige kursfald. I 1812 havde inflationen nået et sådan omfang, at et radikalt pengepolitisk indgreb var tvingende nødvendigt. Staten var bankerot, og i januar 1813 blev der gennemført en pengereform, der skulle genskabe tilliden til pengevæsenet. Virkningen af reformen var dog begrænset, og først i slutningen af 1830'erne kom landet i økonomisk henseende tilbage på sporet.